klart med sig sted. Bane. Bil nummer 873. Dagen efter. Og Jakob på en tid i 11.86. På venstre bane 14.33. Og så har vi to Honda Civic. Venstre bane Henrik Sørensen. Højre bane Rune Andersen. Henrik Sørensen. Hans bedste tid 12.03. Henrik Sørensen 11.97 på en prøvetid. Henrik har slået sin egen tid 11.97, men desværre er det en prøvetid, der ikke tæller.